Godmorgen og rigtig hjertelig velkommen til dagens udsendelse. I dag skal jeg vise dig, hvordan du nemt og endelig kan holde din indlæg på dit WordPress WooCommerce webshop opdateret. Det jo handler om, det er, at vi hele tiden skal huske at holde vores content frisk og fornyet. Gør vi ikke det, så falder vi igennem vores SEO-ranking, og det er rigtig ærgerligt. Jeg viser dig et tool, der gør det nemt for dig at kopiere og genskrive din indlæg. Lad os straks komme i gang. Velkommen til The Morning Show. Business og marketing hacks uden filter. Din morgenfriske vært er Jakob Blæsbjerg. Rigtig hjertelig velkommen tilbage til udsendelsen her. Mit navn det er Jakob Blæsbjerg. Se, en af de ting, som Google jo er meget keen på, eller rigtig gerne vil have, det er, at vi holder vores webshops opdateret, ikke mindst vores blogindlæg. Der er en tendens til, i hvert fald hos mig selv, at skrive nogle blogindlæg. Når man lige er i humør til det, så glemmer man faktisk alt om at holde dem opdateret. Og det er rigtig, rigtig ærgerligt. I dag skal jeg vise dig et tool, der gør det nemt for dig at få de her indlæg opdateret. Det er jo sådan, at man sætter sig ned og tænker, at vi egentlig gerne lige lave et par opdaterede indlæg i dag, hvis det skulle falde over en. Men det er jo ikke nødvendigvis lige den samme dag, at de her indlæg her, de skal republiceres. Det kan det her værktøj også klar for dig. Jeg tænker, vi hopper hen til computeren, og så skal jeg vise dig, hvordan du nemt og enkelt kan holde din indlæg, din blogindlæg på din webshop, på din WordPress WooCommerce webshop opdateret. Kom, vi går hen til computeren. Så lad os prøve at se på, hvordan man nemt og enkelt kan holde sin indlæg opdateret på sin WordPress WooCommerce site. Det der er i det, det er, at hvis man ikke får det gjort, så vil Google være mindre tilfreds med de indlæg, du har lavet. Det kan godt være, at de vil rangere højt lige nu. De ranker fint i Google. Du har virkelig gjort du med, at jeg har gjort alt, hvad du kunne for at lave et rigtig fint indlæg, som du med garanti vil komme til at ranke på lige nu. Det er i hvert fald din holdning til dig. Det er jo fair nok, hvis man har gjort et godt stykke arbejde, så bliver man som regel også honoreret. Men det, du skal huske, det er, at den måde Google fungerer på, og det Google lever af, det er at komme med det bedste svar på et spørgsmål. Jeg går jo ind som bruger på Google, stiller et spørgsmål, og så er det Googles ædleste opgave at sørge for, at det er det bedst mulige, det bedst tænkelige svar, at de kan levere til mig. Hvis de ikke gør det, jamen, så finder jeg et andet sted at søge i fremtiden, og tro det eller være, Google har masser af konkurrenter, Google er bare vanvittigt gode til at holde den her algoritme opdateret, og hele tiden sørge for at pege folk hen det rigtige sted. En af de rankingfaktorer, der er derude, det er, om dit indhold det er opdateret. Så derfor er det selvfølgelig vigtigt, at du sørger for at holde din indlæg opdateret, dit site opdateret, så det hele tiden svarer overens med den nyeste viden, der er på området. Lad os prøve at hoppe over toolet her på computeren. Toolet her kommer fra Yoast, og det hedder Duplicated Post. Copy post of any type with a click, og det er faktisk super, super smart. Lad os bare prøve at tage en case her, et indlæg, som jeg har lavet, som handler omkring, hvad er SEO og søgemaskineoptimering, spørgsmålstegn, og så er der ellers bare et indlæg hernede af. Jeg har installeret modulet foran, det tænker jeg godt, du kan finde ud af, det er relativt enkelt, du downloader det bare, eller går ind i plugins, finder den her inde i plugin, jeg vil lige prøve at vise det, du trykker på, du duplikerer eller kopierer, kan man vel sige, Yoast Duplicated Post, så går du ind i din admin-modul inde i dit WordPress WooCommerce site. Her går du så ind under det, der hedder plugins. Ligger her, tilføj nyt. Og så er det egentlig relativt enkelt lige at kopiere den, eller paste den sætning ind, man har lavet før. Og så der kommer den så op herinde, og der vil du se, at den er aktiv på sitet herinde. Lad os så prøve at se, hvor du så finder den her henne. Det man gør, det er, at man navigerer ind under sine indlæg, eller sine produkter, eller sider, eller hvad man nu ønsker, og få kopieret. Nu tager vi her et indlæg. Og nu er det sådan, at det indlæg her har jeg sådan set for nylig fået skrevet. Han har sagt, for nylig er det jo ikke, det skal jo skrives igen. Det er jo ikke helt for nylig, jeg skrev det her publiceret sidste gang den 25. marts 2021, så det vil være tiden at prøve at opdatere den her en lille smule. Det man så får ud af at bruge det her plugin, det er hernede, der er noget til Rewrite and Republish. Det jeg gør, da jeg klikker på knappen her, så laver den simpelthen en kopi. You can now start rewriting your post and this duplicate of the original post. If you click republish, your changes will be merged into the original post and you'll be redirected there. Og det er jo super, super smart. For det den faktisk gør her, det er jo lige præcis det jeg ønsker, det er, nu kan jeg sætte mig ned og skrive den her i ro og fred, og jeg kan gemme kladen.
Jeg behøver ikke nødvendigvis at gøre det færdigt i dag. Det er ikke sikkert, at jeg har tid lige nu. Det kan være, at jeg lige skal sidde og lave lidt research på noget af det. Men det kunne være, at der var nogle ting, man skulle prøve at ændre hernede. Lad os bare prøve at sige, at der er måske noget tekst her, man lige skulle prøve at ændre lidt på. Det var sådan en overskrift, der måske ikke så meget intro om SEO. Kunne man skrive der. Sådan der, så den gemt, og man kunne måske gå lidt mere til den, end jeg gør her i det hele taget. Måske lige genskrive nogle af sine tekster herinde. Det kunne være, at der var nogle stavefejl. Det kunne være, at der var noget, der måske skulle stå med fed, i stedet for at det står almindelig. Sådan der, og så er det hele taget lige lave sin tekst lidt om og lige opdatere den. Jeg tror, du har fanget det. Det, der så er sket i mellemtiden nu, det er, at jeg heroppe har en mulighed for at lave en compare, og det vil jeg ikke rigtig få ret meget ud af, fordi jeg har jo ikke ændret ret meget her. Jeg kan godt lige prøve at se, hvad der sker, hvis jeg trykker på den, bare lige for sjov skyld og blade. Vi skal selvfølgelig lige huske at gemme vores klade engang, så vi er sikre på, at det, vi lige har rettet, det nu også er der bagefter. Sådan der. Jeg kan stadigvæk gå ind og lave en republish af den, det vil sige, at kladen ligger der altså stadigvæk klar til at blive republiceret. Nu trykker vi lige her på compare. Og her der får vi så noget, der er blevet removed, og noget, der er blevet tilføjet, og vi kan se, der er blevet lavet nogle ændringer hernede. Den her er så ikke særlig god lige, når man har med Divi at gøre, for så bliver lidt noget bladet det her. Det er måske lidt svært lige at se, hvad det i virkeligheden er, der er ændret, fordi det kommer ud i de her koder. Men fred nu være med den del. Lad os bare prøve at hoppe tilbage til selve indlægget en gang. Return to the editor. Det jeg nu kan gøre, det er, at jeg kan sætte den til at republicere. Jeg kan jo sige, jamen, hvornår skal den her så rent faktisk gå offentlig? Jeg kan gå ind og sige, jamen, den vil jeg have gjort klar her den 11. november, den 25. den 29. Og det er så klokken 17.01. Trykker jeg på OK, og så trykker jeg her på Schedule Republish. Og så sker der jo det smukke, at nu har jeg siddet og lavet en ændring i mine ting her. Nu sker der det, at den gemmer faktisk den kopi, jeg har lavet oven i den anden kopi. Og når det så bliver den dato her, den 25. november 2021 kl. 17.01, så er der faktisk ske det, at den vil blive republished, det vil sige, at den vil overskrive den gamle, merge de to, få dem lagt sammen, så det nye indhold kommer ud og ligger på sitet. Så det er den måde, man kan arbejde med det her på. Det er altså noget nemmere, når man skal sidde og lave rigtig mange af dem her, at man lige sørger for at få lidt styr på tingene, når man sidder alt in the mood, lige får lavet de her ændringer. Det kan være, at man gør det samtidig med, at man laver sin første post. Man ved godt, der er nogle ændringer, man gerne vil have lavet, så kan du begynde at gøre det her relativt enkelt. Der står også nu her, at the original post has been edited in the meantime. If you click republish, this rewrite post will replace the original post, og det er jo lige præcis det, som vi gerne vil, og der er også, hvornår den er blevet scheduleret til at gøre det, og så er vi faktisk færdige med øvelsen. Jeg synes, det her det er super fedt, for nu sker der faktisk det her, at vi har den liggende herude, der står, at den er planlagt til den her dato, men ikke desto mindre, så kan jeg jo stadigvæk finde det gamle, det oprindelige indlæg på sitet, så nu bliver den bare republished med ændringerne, når jeg når hen på datoen. Det synes jeg er super smart. Det er en rigtig fin lille feature, som hjælper med til at holde dit indhold opdateret. Så kan du sidde og kigge ned over det. Jamen, er der noget her, der er planlagt? Er der noget her, der bliver at blive for gammelt? Er der noget her, jeg lige skal have fat i allerede nu og begynde at gøre klar til at få en republish? Når du så har gjort det, jamen, så kan du jo sådan set sige, fint, nu har du holdt fri. De gule post-its, de er sat, og du kan komme videre i teksten. Jeg håber, du kan bruge Fifth her til noget. Hvis du synes, at det var et fint lille trick, så er du meget velkommen til lige at stikke videoen her et like. Tryk på abonner, og måske tryk på klokken, så vil du nemlig også få en besked næste gang, der er en udsendelse her fra The Morning Show. Og som altid, hvis du skulle have et spørgsmål eller en kommentar til videoen her, så er du hjertelig velkommen til lige at skrive det hernede, så vil jeg selvfølgelig vende tilbage til dig så hurtigt, som jeg overhovedet kan. Tilbage er der bare at sige, at jeg ønsker dig rigtig gode skrivelyster. Husk at holde dit indhold opdateret, så vil du få bedre ranking på Google. Jeg glæder mig til, at vi ses igen i fremtiden. Ha' det godt så længe. Hej!